Mit yndlingsfag det er spansk, og det er fordi, jeg synes, det er meget interessant og spændende at høre om. Og så kan jeg også godt lide det her med, at det er et internationalt fag, så jeg føler, at jeg vil kunne bruge det meget i fremtiden. Jeg valgte Det Blå Gymnasium, fordi jeg synes, det havde nogle spændende fag, og så synes jeg, at fagene er gode i forhold til fremtidige jobmuligheder osv. Jeg synes, det bedste ved Det Blå Gymnasium, det er vores fællesskab her, og så synes jeg også, at festerne er virkelig gode, fordi de gør rigtig meget ud af dem, og sådan noget med kunstnere og temaer og sådan noget.